Scheiße. Aalborg er din gamle havneluder. 2019 blev ikke bare et godt år for Muggen Rev. Det blev det bedste nogensinde. Et heftigt år med rev på mure, menneskehud, indkøbsnet, t-shirts, tønder, øller, perleplader, klistermærker, collager og lader. Og så blev reven levende og løb en tur. Yeah, man. Fox on the run. Både som animation og som socialt løb, hvor du kunne løbe 7 eller 14 kilometer. Eller for blærerev. En halvmarathon i en god sags tjeneste. Alt overskud gik ubeskåret til de unge rødder i Rot og Godt, og ruten gik selvfølgelig forbi en hel masse mugne ræve. I Rot og Godts Urban City fejrede vi også fastelavn og slog ræven af tønden med et ordentligt raballer småkage. Årets sjoveste udklædning blev selvfølgelig præmieret med en vaskeægte rævehef t-shirt. Og så røg ræven i avisen. Og til Urban Citys påskemarked havde vi byttet haren ud med påskeræven, som fiskede et skattekort frem og gik på chokoladejagt med børnene. Og da Rot og Godt byggede deres nye atelier, var Heftig, Hartvig og vores nye ven Mads straks i gang med udsmykningen af hyggehjørnet, som blev herrehyggeren. Atelieret åbnede med et brag af en fanisering, hvor der var fri leg for Urban Painters på Rot og Godts nye graffiti-plader, der blandt andet fik en racerrev til dit ansigt. Den første lørdag i hver måned er der marked i Urban City, og her blev der solgt heft-t-shirts, kunst, revpis og fortalt røverhistorie i rodebutikken Revhulle. Jeg bryggede et nyt batch pisse lækker pale ale i samarbejde med Agile Brewing, som blev solgt på Tusindfryd, Bar Røv, Vesterbro Rockbar og ikke mindst John Bullpup, som donerede overskud til et børnehospital. Og som Aalborgs selvnævnte undergrundsborgmester bød jeg naturligvis uden bys gæster i byen på en heftig håndbajer. Og den rigtige borgmester, han fik selvfølgelig også en. Og så dukkede der også en røvfuld rævepis op i Muldvarpens video. Vi skal på stranden. Jeg fortsatte også mit fine samarbejde med Claus og Garage 6 og lancerede nye Diffe heftis og svedige sweatshirts. Både i Revhullet og på webshoppen garage6.dk. Og så blev der uddelt både bankopræmier, kalendergaver, rævejagttrofæer og rent tøj til trængende musikere. Med alt det flotte joggingtøj havde jeg desværre ikke nogen undskyldning for at tage sofaen på ryggen. Fox on the run. Det var ikke kun ræven, der blev animeret i 2019. Jeg blev modelleret i voks og vækket til live i Lasse Frisk stop motion talk show. Rap motion, baby. Det håber jeg, der kommer meget mere af i 2020. Johnny Hefti, hvis dansk rap var en knallertklub, så ville jeg være pres. Jeg er jo Danmarks bedste rapper. Over 50. Der dukkede også rævetatoveringer op i året, der gik. Total tophat. Der var endda en skør dame, der fik ræven på røven. Jeg fortsatte også med at skrive klummer om Aalborgs underliv i Aalborg Nu. Og fik taget en røvfuld fede fotos af Lasse Sand. Er du model? Den eneste, der spørger mig, det er mig selv. Selvfølgelig ulæselig klædt i heftig streetwear. Og satme. Fuck plastikposer. Jeg dekorerede i samarbejde med Humanistisk Fakultet på Aalborg Universitet. Et genbrugsnet, som blev syet i sødt og blødt, trygt hos Garage 6, og delt ud til folkemødet på Bornholm. Jeg malede ikke mindre end 10 gule genbrugsplade ræve. Og satme! En Instagram rævejagt lavet i samarbejde med Aalborg Ardauer. 10 events på 10 forskellige venues på 10 timer, hvor du kunne skyde 10 gule ræve rundt omkring i Ollands kulturliv. Og der var selvfølgelig ræve-t-shirts til vinderen. Jeg havde også
fornøjelsen af at samarbejde med Gilles Doodles og What a God om at producere skide sjov, stik hovedet ind i hullet og tag et kavt billede, plader til Forop Sommerland, Vesterhavs Rock og Rusmiddelcenter i Jammerbugt. Og så røg reven i fjerneren. Jeg malede også en fodboldrev til idrætsmødet og en lullende fodboldfanrev til OB-supporterne på Vesttribunen, da de varmede op i Aalborg Street Food inden en hjemmekamp. Da kunsten lavede sommerlounge på havnen, interviewede Anne Kaiser, Nada og Muggen Rev om Aalborg Street Art miljø, og der blev der også lige tid til en kold bajer. Da iværksætterhuset Grow All East åbnede i Aalborg Øst, dekorerede heftig og hardvig det kridhvide kontormiljø med en idérig iværksætterrev, som ikke var bange for at springe ud i. Og til åbningen lavede jeg lidt riv-røv-ruskende poetry slam og klippede den røde snor sammen med borgmesteren. Jeg kreerede en rævekollage til første præmien i kategorien Publikums favorit til Naturfoto og Filmfestivalen i Lille Vildmose. Min fætter Ulf fyldte 40 og fik en bunderæv på laden, og der blev også malet et par lærreder i året, der gik. Halløjse, det er Heftig og Hardvi. Vi er taget ud på et galleri her ved Kirkens Kors her, og det skal vi ind og indvige. Og det er fordi, vi har malet noget graffiti. Der er både kage og boblevand. Rødmanden kommer og klipper en rød snor over. Så vil jeg gerne have galleriet åbent. Jamen, rødmand Majbrit Iversen klippede den røde snor, og Heftig og Hardvis store vægmaleri i Kirkens Korsherres genbrugsgalleri i Svenstrup blev indviet med højt humør og genbrugskunst. Heftig og Hardvis udstillede også lokumstørrene The Doors på Aalborg City Gymnasium. Og når jeg nu alligevel havde fået fedt i min røv ind, kunne jeg da lige lave noget poetry slam til deres fødselsdag. Langt ude i skoven i Hammerbakker ligger Galleri Hammer. Her inviterede den flinke gallerist Henning til fællesudstilling med Heftig og Hardvig, Hattemænd og Mugne Rev og selvfølgelig Lokumstørre. Og da jeg havde taget det pæne tøj på til faniseringen, så kunne jeg da lige så godt lave lidt poetry slam. En flaske med ord på, til mørke dage nordpå. Et flydende fyrtårn, en flaskepost. Et lejerbål i blåsort nattefrost. Krystalklare rim og en bitte en til poeten. Så hjertevarmen breder sig, stille og rolig. Man er vel nordjyde. Da Galleri Hammer lavede hele hovedgaden i Uggur Helde om til et levende gadegalleri under Summer Street Art Festivalen, rykkede Heftig og Hardvig ud og lavede både små gademalerier og en stor graffitiplade, som endte med at stå i haven til det hus, hvor Asger Jorn boede under 2. verdenskrig. Når onkel Revhul giver gaver, så er det som regel enten en pruttepude eller en heftig shirt. I år var pruttepuderne sparet væk. Når man fylder 25, får man kanel. Når man fylder 30, får man peber. Og da Stefan fyldte 35, fik han rim, rævepis og upassende onkel jokes. Surprise! Og når gadekunstkollegaerne klistermærke kongen Stangtennis og perlebadeprinsessen Øps besøger Holland, så skal Muggen Rev selvfølgelig med ud og lege. Jeg er jo et legebarn, så hvis der er nogen, der gerne vil lege med mig, så plejer jeg at takke pænt ja. Jamen, jeg er et kæmpe legebarn, og jeg elsker, når andre kunstnere leger sig ind i mit univers. Med læderlapper til lædervesten, og sat med stofmærker, stickers, tusser, nøglering, våbenskjold, hunde, portrætter, perler, street art, børnetegninger, bamser, øldåseskjulere, så damen ikke opdager, hvor jeg gemmer bajeren, stearinlys, en foxy lady til rævefar, en omhyggelig mosaik, eller et forrygende diorama med titlen med Johnny Heftig og damen på Christiania. Optur!
Et gammelt graffiti-slogan lyder Each one, teach one. Så jeg lærte lidt tricks med dåserne af Mester og Lars Punk og teachede the truth to the youth på workshops i samarbejde med Aalborg Friskole til kulturarrangementet Costa del Ol. Og så røg reven i fjerneren. 1800 elever fra landets lilleskoler mødes i disse dage på Aalborg Friskole til Lilleskolefestival. Det er eleverne i 7. til 9. klasse, der skal optræde for hinanden til den årlige festival, der går på skift mellem landets 60 frie grundskoler. Her skal de både spille musik, lave teater, poetry slam, cirkusbold og street basket. Og så kunne de i dag også lære at male graffiti med aalborgensiske Johnny Hefti. Super hyggeligt at se en masse kreative unge mennesker, der har lagt mobiltelefonen på sig og spiller musik og laver kunst og er sammen med hinanden, ligesom man var, dengang jeg var dreng, hvor man ikke sad med snotten ned i en iPad eller en mobiltelefon, men hvor man laver ting sammen. Det er en stor fornøjelse at være med. Jeg legede også med Vitrup Fri Fagskole og lavede workshops, både i Karolinelund, Aalborgs største spraydåselegeplads, og til sportseventet Jørring Street Attack, hvor der blev streetet og sprayet ud over det hele. Og så kom reven også til Jørring. Jeg kan jo godt lide at få slidt min rev ind alle mulige steder. Storcenter i Jørring Metropol var så imponeret af vores skills, især Mesters, at de hyrede os til at male en kæmpe væg. Og så røg vi i fjerneren. Mange indkøbscentre kan måske ligne hinanden, men i Metropol i Jørring har de fundet en måde at skille sig ud på. Det foregår med graffiti, og det er ikke kun centrets æstetiske udtryk, der får noget ud af det. Alle regnbuens farver tages i brug, når den nye væg i Metropol skal udsmykkes. Jamen, jeg håber, at det spreder lidt glæde og lidt kulør, når man går igennem det her shoppingcenter, der jo ligner alle andre shoppingcenter i hele verden, som jeg har været i. Hovedmændene bag værket er Johnny Hefti og hans ven fra hiphop-miljøet, Rolf Mogensen, som også går under navnet Mester. Nu er Mester jo også en gammel dreng, som også har været hiphopper det meste af sit liv, så det er egentlig sådan vores måde at være sammen på, det er egentlig at stå og høre noget rap og male noget graffiti. Projektet er blevet til i samarbejde med Vitrup Fri Fagskole, efter marketingchefen fra Metropol havde set nogle af skolens tidligere projekter. Så har hun så taget kontakt til mig, hvor jeg så har fået de to herrer med igen, og igen har haft mulighed for at få en elev med i det her projekt. Eleven, der hjælper de to erfarne graffiti-malere, er Patrick Randrup Nielsen. Jamen, det er jo en helt ny oplevelse. Det er faktisk meget, meget spændende. Det er jo en meget, meget speciel skoledag, vil jeg sige. Så giver det ham også muligheden for at se, hvad man kan bruge sin tid på, kan man sige. Man kan vælge noget graffiti og være kreativ. Så har vi UBR Knude her, som jo er det her fyrtårn, der lige er blevet flyttet. Og for enden af regnbuen, der ligger det her indkøbstempel Metropol. Mens kunstnerne maler, betragter forbipasserende maleriet, som nye detaljer dukker op. Der er lidt fantasi, og der er lidt regnbuer, og der er lidt farver på det, og jeg synes allerede, at vi har fået vildt god respons på det. Vi fik hørt en masse old school hiphop og tømt en satans masse dåser. Og så kom der endnu flere rev i Jørring. Da Aalborg Seminarium skulle have sat lidt kulør på fredagsbaren, inviterede de Muggen Rev og Mester forbi til fri bar og fri leg på den hvide væg, som fik masser af pædagogstil og brun værtshusstemning. Og så kunne jeg da også lige kigge forbi til åbningen og lave lidt poetry slam med min fine digterven Nikolaj Lind Holm. På boulevarden midt i Ålderen var beboerne trætte af, at deres port lignede lort. Så Muggen Røv og Mester rykkede endnu en gang ud og forvandlede murene til en eventyrlig og kulørt skov med brølende kronhjort ved skovsøen, wildstyle graffiti, mumitrolle, mumrikken, lille my og et par hyggerev, som læste mumitrollene og grillede pøller. Lasse Sand tog endnu en gang en masse fede fotos, og så røg de to gamle graffiti-venner i avisen. Og sat med. Lige inden året sluttede, flyttede lyd- og lysfirmaet Profox, der sjovt nok har en rev som logo, i nye og større lokaler. De havde brug for lidt fed festivalstemning i deres nye hyggekrog, så Mester og Muggen Rev,
som havde fået en malermaske i julegave af sin mutter, kiggede forbi og gav den gas med dåserne. En rigtig rockstar-rev har altid brug for mere manita. Nu mangler der bare nogle bajere på bordet. Mester malede også mig og min rapmakker Jøen lige midt i Ålderen som en reklame for Nibe Festival. Og der blev selvfølgelig også fyret heftige koncerter og konferencierjobs af for 19. år i træk. Fuck yeah! Jeg holdt det ægte på gaden og lavede 5 street art walk and talk rundvisninger i AA. Forbi gavlmalerier, graffiti og selvfølgelig total lokal gadekunst. Både med unge og ældre og et hold københavner, men det udviklede sig hurtigt til en popcrawl. En skoleklasse fra Gudenås skole var så inspireret og sød, at de forærede mig en ordentlig røvfuld rævetegninger bagefter. Da 3. A fra Mov skole kom på besøg i Urban City, fik de både en rundvisning og gode råd til at lave deres egen gadekunst. Og da Kærbyskolen havde kunstuge, forærede kunsten Aalborg Kunstmuseum dem en kvirumplakat og lånte dem en muggen rev. Johnny Hefte. Johnny fylder 5, så giver han nok en piv. Ingen tvivl, langt nok, gør en langt liv. Lang fed karriere, fed ø, al ære, hver Ben Lo. Mørke mænd, Johnny Mo. De gut hang, det mort man, det Aalborgs længste rap. Over nalleren, den baller og tjaller og blød han triller. Yeah, boy! 2019 blev også året, hvor den her gamle dreng fyldt 50 og kunne kalde sig Danmarks bedste rapper. Over 50. Det blev fejret med et stort portræt i avisen. Og sad. Med kærlige graffiti-hilsner fra spraydose-kollegaer i hele byen. Ræve pis og snaps. Vi baller onde kunstformesteren i Aalborg bliver 50'er. Johnny Hefte. Ikke bare en karakter på tegnes af Aalborgs største darling all inclusive siden charterferie. Det er 50-50, når vi gratulerer. For os, der elsker Johnny, og for os, der elsker Jacob. Og så købte jeg 1000 øller og 500 pøller og inviterer til et kæmpe basserelle i Urban City. Johnny Hefte! Det endte med en uforglemmelig heftival, hvor der blev slammet digte om, hvor gammel jeg var. Hold tale om, hvor gammel jeg var. Gamle Johnny. Mega gamle Johnny. Jeg faktisk synes, da jeg lærte dig at kende, Jacob. Og så spurgte jeg, hvornår du var født, og så sagde du i 1969. Så er jeg virkelig ved at falde bagover. Jeg havde ikke nogen venner, der var født i 60'erne. Nej, det var jeg vildt. Jeg synes, du var den ældste mand, som jeg nogensinde havde mødt i mit unge liv. Vist film om, hvor gammel jeg var. Lad os lige host op i den der birthday bong. For ham der både er den danske Cheech og den danske Chong og den danske Redman og den danske Meth. Johnny Hanne Blaze, a.k.a. Mr. Hef. Tænder op for kunsten, dunsen den er livlig. Jeg er blevet til heftig, heftig han blev 50. Get older, die trying. Håber du bliver mange år på en ellers midt i langhavn. Lavet teater om, hvor gammel jeg var. Og min kæreste havde lavet en bombe af en musikvideo sammen med Jeppe Holm. Og en hel røvfuld rap homies. Og den her gamle rev blev skamros så meget, at jeg måtte knibe en tårer. Det kalder
kælling kommer to dig. En kælling kommer to dig. Satset hele dynen all in, ligesom poker. Kong Karneval er rapmetal og mester i rim. Og bag scenen, min skattegris, der flæber til film. Og jeg skal nok holde mig smuk, som når jeg holder min kæft. Så længe du altid husker, jeg sidder foran hæft. Men Sofie, men Tarzan, nu burde du snart have lært det. Du er Danmarks bedste rapper og verdens bedste kæreste. Altid. Tillykke til mor vores, som er den første fødte. Alle lytter, når hun spytter, og de ved at ømme sig byens største køter. For Johnny skal på vej i går dollaren. 50 kroner, det er mig i de ålderen. Tillykke med 50'eren til hæfferen. Fra ham der AGF'eren, der har drukket alle revpisseren. Derfor er jeg hooket op med gadens største posekot. For gammel Johnny Hefti, han kan fandme ikke roses nok. Der var også et helt bjerg af kærlige rævegaver til Johnny 50. Gamle Johnny, rigtig gamle Johnny. Jeg skal prøve at sige tillykke til dig, uden at blive for corny. Niller han er kølet ned, og han har ingen øller med. En bedste gave til dig ville jo være en ny pølsekæde. Årgang 69, vi giver den mere gas. Den der tykke krop er bygget op af te og has. Danmarks ældste rapper, der stadig spiller takter. Første vers i 5, fucking over, det til dig, makker. Og hele aften endte med en festlig reunion med Jøden og Nian live i AA. Rockstars, baby! Johnny Hefti, han er jo altså en legende på den måde, at han har jo sin helt egen rapstil. Han har stor attitude, han gør rigtig meget for at markedsføre Aalborg, for at lave lokal kunst her. Og derudover så er han også bare utrolig rar at være sammen med. Jeg synes, han er mega sej, og jeg er stolt over, at vi har Danmarks bedste rapper over 50 i Aalborg. Som om jeg ikke har fået nok opmærksomhed, så havde jeg Sita Hvid og kameramand Daniel fra TV Nord i hælene i 3 dage for at lave optagelser til portrættet Johnny Hefti, punkt for punkt. Jeg er altid blevet opdraget sådan, til at være meget kreativ. Jeg måtte ikke få malebøger fra mine forældre. Jeg skulle ikke bare sidde og faglægge andres tegninger. Jeg skulle finde min egen streg. Det er så til rævestreger. Efter al den hurlumhej, trængte jeg til lidt ferie. Så jeg tog med Ketut og Theas kulturrejser til Bali sammen med damen. For at få lidt sol på dunken, lege turist og komme lidt væk og se noget nyt. Det endte selvfølgelig alligevel med, at jeg malede en ræv i Jungle Juggalo. En jungle fox, som de lokale kaldte den. Og så kom ræven også til Bali. Og sadme! Jeg havde også fornøjelsen af at tegne årets Aalborg julemærke, som min homie Lars Pang hjalp mig med at digitalisere. Og så røg ræven både på frimærker, på forsiden af avisen og i fjerneren. En muggen ræv udgør motivet til dette års Aalborg julemærke, som i dag blev præsenteret på det gamle rådhus i Aalborg. Men det er vel, hvad man kan forvente, når kunstneren bag ved motivet er Johnny Hefti. Jeg er jo et legebarn, så hvis der er nogen, der gerne vil lege med mig, så plejer jeg at tage pænt ja. Selvom det lidt ødelægger mit gangster-rap-image. Og det gjorde han så, Johnny Hefti. Rapper, stand-upper, graffiti-kunstner og whoopty. Her er det så årets julemærke 2019. Men hvorfor lige en graffiti-kunstner? Af meter høje murmalerier med spraydoser. Det her julemærke, det er jo 115 år gammel. Altså vi er simpelthen nødt til at forny os. Vi er nødt til at ramme tidens tone og det, der sker i tiden. Og det er Johnny Hefti, min optik, fremragende repræsentant for. Min mor kalder mig Jakob. Min kæreste kalder mig Skattegris. Når jeg laver rap, hedder jeg Johnny Hefti. Den sidste uge har jeg blevet kaldt rigtig meget Johnny 50. Når jeg laver graffiti og tegner, så hedder jeg Muggen Rev. Og netop Muggen Rev er en nærmest synonym med netop Johnny Hefti. Og selvfølgelig skulle Reven med, siger en stolt kunstner. Jamen jeg er da både stolt og bære over at have været med til at lave verdens næste ældste julemærke, Aalborg julemærke. Og så kan jeg godt lide at få smidt en rev ind alle mulige steder. Også bestyrelsen bag julemærket. Aalborg Almene Understøttelsesforening er begejstret over den muggen rev. Der er så meget følelse og så meget empati i det der, og alligevel så er det jo muggen rev lige op i ansigtet. Hvem har set det på en julemærke før? Jeg synes, det er fantastisk. Og hvem ved? Måske kommer den muggen rev op på en mur et eller andet sted i Ålderen, som Hefti kalder sin hjemby, men er vel graffiti-kunstner. Hvis der er nogen, der har en bar mur derude, så at kunne tænke sig en stor rev, der tager sig kærligt af en lille rev og viser vejen frem i mørket, så
kommer jeg gerne og maler en bund. Ellers er der jo masser af lovlige graffitimure her i byen, fordi tingene går til en god sag. Så det er bare beundret mit smukke frimærke. I skal også huske at købe det. Og indtægterne fra salget af årets julemærke går, som altid, ubeskåret til julehjælp for socialt og økonomisk dårligt stillet i Aalborg Kommune. Ja, yeah. 2019 var i sandhed revens år, og det kunne være lidt svært at følge med en gang imellem. Jeg fik nemlig også fedtet min røv ind i Rap & Booze i Jomfru Anegade til Dansk Revision i Aalborgs 50-års jubilæum, Danmarks bedste bøfsandwich, det nordjyske mesterskab i pælesidning, hvor jeg var gæstedommer sammen med Ib Grønbæk, i tv-programmet Hammerslag, til Fredsfestivalen i Karolinelund og kunstfestivalen Modern Art i Urban City, Nordic Ink, Find the Spot, Hus Forbi, Street Mecca i Esbjerg, Aalborgmesterskabet i Poetry Slam, på Instagram, i livsstilsmagasinet City Guide, hvor jeg blev dobbeltinterviewet med min mutter, til Trans Art Rap på Esbjerg Kunstmuseum, Tegneklubben i Urban City, P3-podcasten Den Nye Stil live på Skråen med Pelle Peter, Nian og Pelfinger, Radio 24-7-podcasten Banase af Dyrenes Konge med Martin Kongstad, Gadefestivalen Metropol, hvor jeg lavede lidt reklame sammen med borgmesteren. Jeg var også medforfatter og lavede lidt dekoration til Rap Slam Dramaforestillingen Hovedrollen på Blok X. Og pludselig dukkede en forsvunden mukken rev op på det sorte marked. Jeg fik også vesten på og blev optaget i Pukklub Mors. Jeg lavede alverdens lykønsningsvideoer. Hej, jeg hedder Johnny Hefti. I dag fylder Sandebro 800 år. Og det fejrer vi selvfølgelig ikke. Vi fejrer nemlig, at Willy fylder 60. Tillykke med det, gamle dreng. Nu er du gammel nok til at drikke bajer hver dag. Slammet til Haralds Lunds 50-års fødselsdag. Malet, rappet og præsenteret smukke bands på Danmarks grimmeste festival. Varmet op til Suspekt til Skovrock. Og var til den bitte fede Nibe Festival for 17. år i træk, hvor jeg blandt andet rendte ind i en orksat med lejer. Jeg var også konferencier og spillede en koncert med gæst om mit nye rap'n'roll band sammen med Allan Olsen. Og så blev det offentliggjort, hvem der får Ordkraftprisen 2020. Og så blev der endnu flere gode grunde til at gå på rævejagt i Ålderen, for der blev malet en ordentlig røvfuld blærerev, bunderev, fedterev, skæverev, sølvrev og hængerev. Men dem kan I selv gå ud og skyde med et kamera. God røv og god rævejagt. Vi ses på gaden. Gud bevare Aalborg. Det var alt her fra Johnny Hefti, Danmarks bedste rapper over 50. Seahawks! Sad man!